Når jeg kører race, så kan man sige, at man er jo helt på kanten, og alle dine sanser, de er fuldstændig skærpe. Og jeg kan godt lide, når du bruger alle dine ressourcer på den ene ting. Alt andet udenom, det er fuldstændig ligegyldigt. Det er den her ene ting, du skal gøre. Yde dit maksimale. Det kvarter, du er på banen. Jeg slapper egentlig nok bedst af, når jeg går og skruer stille og roligt ugenere i min racerbil. Det er ren terapi. Jeg sætter telefonen på lydløs, og så går sammen med min dreng. Der kan vi få mange timer til at gå. Det er ren afstressning. Jeg er jo rigtig glad for, at min søn og de deler sammen interesse, fordi det er så stor en del af mig. Det er rigtig fedt i dag, at vi kan tilbringe så mange timer sammen om noget, som vi brænder for alle sammen. De erfaringer, man tager sig der, det er jo det med at kunne koncentrere sig over et længere stykke tid og samle alt sit fokus på én ting. Jeg har en idé om, at når man bliver bedre til det, så bliver man også bedre til det, man laver. Jeg har altid haft det sådan, at hvis der er noget, at jeg gerne vil, så vil jeg gerne gøre det sublimt. Altså, jeg vil gerne gøre det så godt som overhovedet muligt. Det har egentlig altid været min drivkraft. Det betyder jo, at hvis jeg arbejder for en anden mekaniker, så kunne jeg ikke garantere, at kvalitet og den måde, det blev gravet anden, at det var 100% rigtigt. Men når nu jeg selv ejer virksomheden, så ved jeg, at vi kan 100% lave det, som vi gerne vil. Det er lige godt, om det er en Opel, vi arbejder på, eller det er en Ferrari. Jeg synes, vi har en fuldstændig fantastisk stemning. Vi lige har holdt 25 års jubilæum som Bosch-værksted, så det er folk, der har været her rigtig mange år, har kæmpe faglig viden og faglig stolthed, så alle er glade for at møde ved ens morgen. Værktøjet, det er altafgørende, når du reparerer biler. Det testudstyr, vi bruger for Bosch og håndværktøj. Der er kvaliteten på værktøjet 100% i orden, og det er præcis, det måler de rigtige, det skal. Grunden til, at vi valgte Bosch, det er, synes jo, det står for kvalitet. Det er super brand, der laver kvalitetsprodukter, og de giver os muligheder for efteruddannelse og teknisk support. Og så leverer de reservedele, vi skal bruge til at løse opgaverne. Man bruger mange timer i sit liv på arbejde, så skal man altså også lave noget, man gider stå op til. Og det gør jeg selv den dag i dag. Jeg glæder mig hver evig eneste morgen, jeg tager på arbejde.